Nu skal vi se på mulighederne for opsætningen af arbejdsbelysningen på maskinen. På den tast, der har nummer 3 på tangentbordet og har et ikon som en arbejdslampe, holder man den nede lige kortvarigt, så springer vi ind i menuen, der hedder arbejdslys. Og det man kan herinde, det er, at man kan vælge, hvilke lamper, som knappen den skal aktivere, når man trykker på den. Som udgangspunkt, så aktiverer den alle arbejdslamperne. Men man kan godt vælge at gå ned og aktivere en enkelt lampe, eller man kan deaktivere en enkelt lampe. Hvis vi nu for eksempel prøver at gå op i alle, så kan man, hvis den bagerste arbejdslampe, den for eksempel blænder nogle af ens kolleger på arbejdspladsen, så kan man vælge at deaktivere den. Og det gælder egentlig for dem alle sammen. Det er bare for at illustrere, at herinde der har I altså mulighed for at bestemme, hvilke lamper der skal være tændt og hvilke lamper der skal være slukket.